stødte ind i min nære ven IQ efter arbejde sidste uge. Jeg skal være praktikant til starten af 2019 i Bilkas elektronikafdeling. Åh, hvor fedt, mand. Så er du næsten færdig. Vi er jo i 2018, bro. Vi er i 2017. Nå, ja, for helvede, jeg kan ikke finde noget af de der årstal mere. Sorry bro, hvis du ser med, jeg bliver nødt til at fortælle den her historie. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen. I dag der tager vi en kig på Johnny Gade. Lord have mercy. Og så rolig Johnny, jeg skal nok være sød i dag. Johnny han har det med at sige, what's up boys, i starten af hans videoer. Prøver han at blive gangster ligesom IQ Miller. Altså, nu har jeg boet med IQ et år i England og jeg ved hvor bange han kan være. Er der nogen der kigger, Christian? Anders, vi får aldrig filmet den her fucking video, hvis du ikke snart tager dig sammen. Jeg kan ikke lide, når de kigger. Men okay, tilbage til Johnny. Hvor sejt lyder det lige at sige what's up boys i starten af min videoer. Okay, det er måske faktisk bedre end mit. Hej. Hvad så? Hvad går dagen ellers med, Johnny? Anton, han hygger herude. Åh, altså, hver gang jeg lukker min mors hund ud, så står den altid der i glasdøren om lidt igen, lige når man har lukket den. Please luk mig ind her. Og man var inde i fanden. Og så lukker man så hunden ind, og hvor vil den så hen igen? Fucking ud igen. Forresten, hvad sker der lige for den der gren, der blokerer døren derovre? Prøver du at holde din svigermor ude? Altså, der skal godt nok en større gren til. Den her gren er perfekt. Er din hund slet ikke irriterende, Johnny? Anton, han har det med at svine af helvede til. Ah, ja, se. Altså, grunden til, at jeg spurgte det, fordi når min stedmor tager hendes hund med over på besøg, det første, den altid gør, det er, at den går hen og pisser på mit gulvtæppe. Jamen, det er fandme også dejligt at have dig på besøg. Åh, undskyld, Christian. Han er ikke så veltrænet. Ikke så veltrænet? Han har lige pisset på mit fucking yndlings gulvtæppe. Ah, det kan jo vaskes. Vaskes? Ved du, hvor fucking ligeglad du lyder lige nu? Jeg håber ikke, din hund den pisser ud over værdifulde genstande ved dig, Johnny. Som din giraf der. Jeg ved, hvor sårbare disse væsener kan være. Men det må da gerne pisse ud over din træningsvægt af træ. Jamen, hvor yndelig er det ikke lige at løfte træ? Åh, hvor er det hårdt. Men jeg forstår jo godt, hvorfor Johnny skal træne. Gamere skal jo være stærke, så de kan bruge fingrene bedre. Og derved game på et højere plan. Det er jo derfor, e-sport er en sport, ikke? Man kan da ikke være en god player uden et par fleksible fingre. Og nu skal I perverse stodder derude ikke misforstå det. Har I forresten hørt Johnnys gamle gamertag, da han gamede? So amazing. Okay, det er bedre end mit. Kralle Bruno. Bruno boy. Pas nu lige på, at din hund den ikke går doggy style på dig, når du sidder og smider tøjet der på streamen. Oh, Johnny. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så kan I vise det ved at give videoen et like og måske dele den med en ven. Så de også kan få et godt grin. Så må jeg også gerne abonnere for fremtidige videoer, hvis I lyster. Tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg, vi ses næste onsdag kl. 4. Min lille kanin.